Sang nummer to. Ja. Tine, hvorfor står du her i dag? Det er fordi, at vi har skrevet en god sang. Kort og godt. Ja, præcis. Helt kort og godt. Og fordi vi var super heldige, at den var god nok til at være med. Men hvordan får man ideen til at sende en sang ind til Grand Prix i det hele taget? Jamen, for at være helt ærlig, så er jeg ikke sådan helt sikker på, hvordan det egentlig stammede. Altså, det er jo noget med, at Sørens fætter til en eller anden familiefest nævnte overfor Søren. Søren er jo sangskriver, at der var jo deadline til Grand Prix her den dag, jeg tror, den 28. eller sådan lignende. Og så var det, at Søren gik hjem og lyttede på Noah igen, som jo havde skrevet, og var sådan lidt, det kunne godt fungere. Og så sendte vi den afsted, og så var vi heldige. Og hvad tænker du om showet? Var du slet ikke i tvivl om, at det her, det skal du bare gøre? Der er jo altså visse kunstnere, der er bange for at blive sat lidt i bås og stempling og så videre. Hvad tænker du om det? Nej. Jeg synes, det er en helt stor oplevelse. Og det er, altså, jeg ser det som Danmarks største musikrelateret program. Og så er det bare sådan, det der med, at musikken er i fokus og i centrum, det synes jeg er fantastisk. Så er ikke det helt store overvejelser omkring det. Og hvordan er du sådan indrettet rent konkurrencemæssigt? Vi kan jo ikke komme udenom, at der er nogen, der skal gå videre den lørdag aften, og så er der nogen, der må blive siddende tilbage i green room. Hvad tænker du om det? Der er vinder og taber. Ja, jeg er mega meget vinder. Der bliver kastet med, noget, med ting og sager. Ja. Nej, det gør det ikke. Men jeg er meget konkurrencemindet, og jeg vil sindssygt gerne vinde det. Og jeg vil sindssygt gerne ud og repræsentere Danmark i Azerbaijan. Så jeg gør alt, jeg kan. Jeg sætter alt ind. Kan du beskrive dit nummer? Hvad er det for en slags sang, vi får lov til at høre fra dig? Jamen, så vidt jeg har forstået, at det er vores eneste sådan rock-inspirerede nummer. Det er sådan noget high school amerikaner rock. Masse pop også. Der er rigtig meget guitar på. Og så er det sådan meget... det er sådan en semi-ballade, der er ret meget gang i til sidst. Men super dejligt nummer. Og hvad vil du gøre for at overbevise danskerne om, at det er dig, der skal vinde? Det er jo, man skal jo synge rent og godt og alt det der, men der er jo altså også noget, der hedder billedsiden på Melodi Grand Prix. Yeah. Det gælder om at se rigtigt ud. Har du gjort dig nogle overvejelser omkring det visuelle? Ja, selvfølgelig er det. Der er rigtig meget, der er lidt hemmeligt. Men ellers er det vel sådan noget med at tage et styrt i stiletter, eller et noget lignende.